Theisa. Hej. Seje briller. Tak skal du have. Du er 15 år gammel. Ja, sidste tjekket var jeg nok i går. Okay, helt klart. Henrik, hvad laver du ved siden af, når du ikke synger? Jeg deler aviser ud. Du deler aviser ud? Ja. Og hvad, går du i skole, eller? Ja. Ja. Er der noget, du sådan specielt godt kan lide i skolen, eller? Du vil hellere synge, eller hvad? Synger han godt? Han har ikke sunget for os. Det vil han ikke. Det er debut. Det er første gang, du hører Henrik synge. Ja. Hvordan klarer han det? Jeg er nervøs. Kan du mærke, at han er nervøs? Ja, det kan jeg se på ham. My shadow's only one that walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone out there would find me. Till then I walk alone. Hvad siger du til det? Er du ikke stolt? Jo, han er bare så sød. Han er så sød. Det, som der problemet her, det er jo, at vi satser jo altså alle DR's licenspenge på, at du skal stå fredag efter fredag i liveshowsen og virkelig at brænde igennem. Ah, nu bliver jeg helt rørt. Det er jo det. Den går nok heller ikke længere. Det bliver et nej herfra, Henrik. Du har så meget kørende for dig, og det er for vildt, altså. Selvfølgelig skal du ikke synge, men du er æder med mig en karismatisk fyr. Ja, det er sindssygt karismatisk. Så tag det som en gave. Og selvfølgelig går du ikke videre her, men du skal da. Altså, et tv-selskab med respekt for sig selv hyrer dig til at lave noget ungdoms-tv. Så meget tak. Men tusind tak, fordi du kom, Henrik. Ja tak, det var da hyggeligt. Ja, det var godt. Lige måde. Vi ses, folkens. Hej. Jeg kom ikke videre, men det går nok. Det var sgu da sjovt, så det er vel det, der tæller, ikke? Så ser vi lige pludselig Henrik gå op på scenen. Det kommer sådan rigtig fint, du. Er den selvsikker? Så griner man. Det blev altså ikke i denne omgang, at Henrik skulle have sit X-faktor gennembrud.